Men din der så er vandfast. Men vandfast vin. Når man har det der, så er det jo kun vinen på forsiden og gasen på forsiden, der holder sammen på maleriet. Hvis man bare fjerner den, så falder det, bliver det til sand og pigment, løs pigment. Den nederste halvdel, den er der så desværre ikke så meget at se på lige nu, men det sjove ved den, det er, at den ligger rullet sammen på en kæmpe stor rulle. Så der er en stor rullepølse med den nederste halvdel, og det er så den, vi arbejder på primært. Jeg tror faktisk, vi alle sammen kan være der, så hvis I er klar på det, synes jeg bare, at jeg skal prøve over. Som jeg sagde, at her er vi kommet rigtig langt. Der er ikke lang vej igen, men der er stadigvæk nogle ting, som skal klare sig. Så først og fremmest så kan I tydeligt se alle de store skader, der er her. Som sagt, de store skader, langt de fleste af dem, det er altså noget, der er sket i forbindelse med, at man har lavet aftrækket. Vi ved også, at de havde store problemer med en stor revne, som de skulle have til at falde på plads, da de overførte det til en stor bule, da de overførte det til lærredet. Og det går vi ud fra, har noget at gøre med det, der sker her. Men en anden ting, I vil lægge mærke til her, det er, at farverne er lidt matte i det. Og det er simpelthen, det har noget at gøre med teknikken. Når vi bruger alt det her vand til at fjerne den lim, vi bruger til forsidesikringen, så har vi jo brugt en lim på bagsiden, som har kalk i sig. Kalkkassen i sig, og så kommer man uværligt til at trække noget af kalken op i overfladen. Og den kan vi ikke bare vaske af, eller bare fjerne. Men vi har gjort vores bedste for at fjerne det meste af det indtil videre. Og så den sidste ting, vi vil gøre for at klare farven, det er at pensle noget gummiarabicum på. En opløsning af gummiarabicum. I sidste uge, der stod det stadig her på sit kæmpe store ramme. Og hvis I kigger herover, så kan I se et lille stykke af rammen. Vi har simpelthen skilt rammen ad. Og der kommer til at gå sådan et hjørne her til lidt forskellige museer. Det er museumsstykke. Men her kan I se, hvordan rammekonstruktionen har været med alle de her svære sprosser, der har været over det hele. Hver eneste tværspros, der er der fire lapper, der limer lærredet fast til rammen. Så det var det, der gav de der mærkelige firkantede udbuninger på hele lærredet. Så derfor vil vi af med det. Det gider vi ikke mere. Så det vi har gjort, det er... Vi skal lige prøve... jeg skal en anden side. Kan I se? Lærredet sidder stadigvæk på. Det der har været rigtig smart for os ved den måde, de har lavet det, det er, at de på bagsiden jo først klæbede et stykke gase. Og derpå klæbede de gasen fast på lærredet. Så det har været rigtig nemt for os, altså relativt, men meget nemmere end vi havde frygtet, simpelthen at skille mellem gasen og lærredet, og så har vi bare kunnet rulle af. Vi har trukket kanten op ved håndkraft, og så har vi sat det fast med nogle hæfteklammer i den her kæmpe store rulle, og det er den store der omme bagved, og så har vi rullet, stille og rullet. Der er der to, der har siddet på rammen og sørget for, at der ikke skete nogen katastrofer dernede. Og to, der har rullet, og så er det bare stille og rullet kommet på. Så et arbejde, vi havde frygtet, skulle tage flere måneder, det kan vi gøre på en dag. Her er der sådan et beskyttelseslag på begge sider. Den side, hvor vi skal lime brænderne sammen, der er vi nødt til at trække beskyttelseslaget af. Det har vi gjort i dag. Når vi så har beskyttelseslaget af, så skal vi til at konstruere, så man laver puslespil her på gulvet. Som er halvtørt, når man er.
Thank you.